Tomlene og fader og mig. Jeg ved, det er mig. Hvad? Og luk den her. Gider du ikke at være her mere? Nej. Hvor går du så hen? Min mutter vil ikke mig. Så hav. Ja! Michael. Hvorfor vil du ikke være her mere? Der luk den her. Men det kan far da ikke. Det kan du da selv gøre. Er du ikke en stor pige? Ja. Far, der er ikke hurtigt ham. Hvad? Det er meget stor pige. Ja, du er en stor pige. Og dig. Er far også en stor pige? Og kig. Ej, du skal blive her ved far jo. Nej. Jo. Nej. Jo, du bliver her som far. Ikke op? Yes. Jasmin, du skal blive her som far. Jasmin. Man går hjem i mutter. Ja, du skal blive her som far. Hej mor, man går hjem i mutter. Jo, man kan ikke. Mor, jeg kan ikke. Hvor er du på vej hen? Man går hjem i mutter. Nej, moster er ikke hjemme. Moster er på arbejde. Hvad har min hoved på? Jamen, du skal blive her sammen med mor og far. Nej. Moster er på arbejde. Moster er altså på arbejde. Hun har ikke tid til at få besøg nu da. Farvel. Nej. Du skal blive her. Farvel, morfar. Du kan ikke pakke på. Nej. Det ved jeg ikke, men du skal ikke rende på herinde da. Så bliver der for varmt. Ja, men du skal ikke ud. Du kan gå med ind og se noget tegnefilm. Mamma, ikke. Hvad gider du ikke? Ikke mig, dig. Gider du ikke, far? Nej. Gider du ikke være sammen med mor? Nej. Hvorfor ikke? Du kan ikke bare gå. Jasmin. Pas på lige for fingeren. Nej, du er ikke med. Du skal blive her. Hvad gider du ikke? Jeg må give dig bukser på. Jasmin. Hvad? Er du sur? Ja. Hvorfor? Men gider ikke dig komme hjem dig? Gider du ikke komme hjem til far? Nej. Men mor er derhjemme. Gider du ikke være sammen med mor? Nej. Hvorfor? Your baby girl's window. Hvad slår den her? Skal de bindes? Den er forkert, den. Where you are. Det ligger bukserne også. Singing to the moon. Talking to the stars. Den er forkert. And it's through her window. Your baby girl's window. The finger marks around your soul. Ja. But your laughter fills the hole through her window. Og ører. Ja. Og ører. Nu vender du den forkert Your igen. baby girl's window. Nu vender du den forkert igen. Der. Må jeg hjælpe dig? Sådan der på. I wish you would stay.
skal blive her sammen med mor og far. Nej. Jo. Jamen, du kommer ikke ud, skat. Så bliver du bare hjemme med mig. Hvor vil du så gå hen? Hvad? Min mutter. Min moster er ikke hjemme. Jo. Jeg går i. Det var en idé, hun lige fik. Ja, vel. Gå ned og sige hej til moster. Yay! Så går du med mor op igen, når jeg siger, at vi skal hjem. Og ingen hylen. Nej, nej. Jeg synger mutter. Synger du for moster? Yay! Jeg synger mutter. Synger du for moster? Yay! Okay. Fik du din vilje? Går vi lige ned og siger hej, og så går vi hjem igen. Ja. Og så ja, hej, ja, hej. Til moster? Ja. Okay. Hvad er det, Lola? Kan du hilse moster så?